Han 100% kan stå bag sin ageren som skatteminister i den sag. Det ligger jeg til. Du svarer ikke på mit spørgsmål. Har du deltaget i sexorgier med Troels Lund Poulsen? Jeg har ikke deltaget i sagsbehandlingsmøder. Jamen det er ikke det, jeg spørger om. Jeg spørger, om du har deltaget i gruppesex i Venstre-regi. Du spørger, og du får svar, som du spørger. Jeg synes, jeg spørger meget præcist om jeres sexorgier. Det synes jeg faktisk ikke, du gør. Her er et præcist spørgsmål. Har du deltaget i gruppesex hos Venstre? Jamen, det er ikke noget præcist spørgsmål, du stiller. Jeg beklager meget. Lars, var Pia Kjærsgaard også involveret i sexorgiet? Ikke efter min erindring her på stående fod, men prøv lige at høre, det er jo derfor, det er så afgørende, at vi nu betragter den her sag med alvor. Jamen, så indrømmer du også, at I har haft en sexleg. Det her er altså ikke en leg. Rygtet siger, at Peter Christensen skulle have haft sin kun 14-årige praktikant med til orgiet. Jeg tager på det skarpeste afstand. Man bliver dømt efter straffeloven, hvis man bliver opdaget. Har I eller har I ikke haft gruppesex i Venstre? Jamen, hvad betyder det spørgsmål? Betyder det, om der har været sammenkomster i Venstre eller i noget som helst andet regi? Jamen altså, vil du stå der og påstå, at du ikke har været med til seksuelle sammenkomster i Venstre? Så vil jeg nok være den eneste i hele verden, der ikke har været med til det. Lars, lige til sidst. Rygtet siger, at Pia Kjærsgaard godt kan lide at få en finger op bag i. Jeg kan sige, at der har jeg fuldstændig rene hænder.